Hej, velkommen til video. Det er en part 2 af Claires spis. Men mit kamera er sløret. Og så en... Det slører måske lidt på den der lort internet herude. Man bliver virkelig mæt af en Så I kan vaffel. se her, der er måske dårlig internet, på grund af, at jeg er på deres internet lige nu. Men første ting, man bliver virkelig mæt af en vaffel. Så hvis I nogensinde Den er helt færdig, skal have en vaffel, Begynd at spise det eller sådan noget. hvis I nogensinde skal have en vaffel, så skal I dele med nogen. Ja, på grund af, den er rimelig brutal. Skriv lige til mig, hvis jeg også gerne vil have at vide, hvordan I får, når I napper hjemme. Jeg Hvad rater du den i smaghed? 8 ud af 10, og saftigheden, det er sådan sikkert 7 ud af 10. Skriv lige i kommentar, hvis det lyder lidt så. 10 ud af 10. Så du giver en 10 ud af 10, hvor god den er. Nej, hvor saftig. Hvad giver du den i godhed? Eller sådan, hvor meget du elsker den? 8 ud af 10. 8 ud af 10. Måske Og er det jeg lidt vil for meget sige, Nutella. alle sammen like og subscribe. One Ellers like bliver for vi sad. one like for one cookie.